Idékaptajnerne er et initiativ fra Fredensborg og Helsingør Kommune for at få lavet nogle projekter sammen med unge til unge. Vi er en gruppe mennesker, som skal arrangere et kulturarrangement i Helsingør eller Fredensborg, hvor vi får inddraget en masse unge til at lave et super fedt arrangement. Det gode ved at være idékaptajn, det er, at vi har nogle midler og ressourcer til rådighed, som vi ikke normalt har til rådighed, hvis vi bare laver et projekt alene. Jamen, jeg har tilmeldt mig idékaptajnerne for at hjælpe med at starte nogle nye fede kulturbegivenheder i Helsingør og mig. Jeg tænkte, det er noget, der er behov for, og så har lang tid gået og tænkt over, det kunne være rigtig fedt at starte nogle projekter, som jeg selv har gået og tænkt over. Og så få nogle muligheder, altså noget erfaring, noget netværk, for at gå ud og sig selv kunne skabe de her kulturbegivenheder. Det er virkelig, virkelig hyggeligt, og fordi der er nogle virkelig seje mennesker her, som har noget på hjerte, og fordi at, jeg tror, at det kan blive rigtig, rigtig godt.